Velkommen til Odense Blomsterfestival 2007. Første gang nogensinde i Danmark, denne blomsterkarbo. Multiflower design. Og kjolen er fra brudeshoppen. De flotte sløren, der er kalaer. Sin skole er fra Rådshop. Det er Maria fra Trend Up Her, der har sat de mørke lommer og lagt dem op. Lidt smukke kjole er på brudeshop. Camillas kjole er på brudeshop. Blomsterlisten er Vivi fra Klokke Blomst. Camillas sko er fra Bianco Footwear. Smukke blomsterkreationer er fra Latus Creative Flowers. Kjolen er designet af Lærke Design. Vi møder Camilla og Pernille, velkommen igen.